Her står vi på den blå og hvide planet. Her står vi, det er os med striber.
Jeg skal lige sige en gang mere, at I skal handle med jer ved udrykket. Det er den her, der står der med vennerne. Og sige en klar til jer. Det er ham, der siger i dag. Udrykket er det nye kontorfri. Det er ikke det, der prøver, at vi klapper, og det er ikke det. Husk lige at klappe. Det betyder rigtig meget for børnene, at vi viser, at vi gerne vil klappe, og vi skal klæde. Så er det, at vi klapper.